Beskriv navnene på de tre personer, som har haft mest indflydelse på dit liv. Beskriv, hvordan de har haft indflydelse, og på hvilket tidspunkt livet drejer sig om. Det kan både være tale om personer, der har haft en positiv og negativ indflydelse. Beskriv de tre interesser, som indtil nu har været de vigtigste for dig. Beskriv de fire mest betydningsfulde begivenheder i dit liv. Det kan være såvel succeser eller fiaskoer. Beskriv, hvilke beslutninger du finder er de vigtigste, som du har taget i dit liv. Prøv at beskrive nogle ting, som du kunne tænke dig at prøve i de kommende år.